Anton, jeg kan ikke finde ud af at komme hen til missionen. Det er søvn. Kom nu lige. Nej. Jo. Nej. Jamen det er på grund af, det op. Er det oppe på huset? Nej. Hvad? Nej, det er nederst på huset. Hvad? Nederst. Der er der ikke noget. Jo. Prøv lige at komme. Nej. Jo. Anton, kom. Victor, nej. Det er da svært bare lige på 2 meter. Faktisk ikke kun 2 meter. Anton. Hvad? Jeg filmer.